Hej, jeg hedder Morten. Her er en lille vejledning til alle jer, der søger Super 16 til årgang 10. Alle ansøgningskravene til Super 16 ligger inde på vores hjemmeside på super16.dk. I finder optagelseskravene ved at gå ind under menupunktet Optagelse. Til producer og instruktør ansøger, for at undgå tekniske komplikationer, kan I ikke aflevere jeres film på USB, DVD eller Blu-ray. Filerne skal afleveres som links, som skrives i et vedlagt dokument i jeres ansøgning. Filmfilerne kan afleveres som YouTube, et Vimeo-beskyttet link, eller andre platforme, så længe vi har mulighed for at have adgang til dem og se dem uden komplikationer, er alt acceptabelt. Ansøgningen skal afleveres to steder. Den skal afleveres digitalt via vores hjemmeside, og skal den afleveres i 4 eksemplarer ude på Nordisk Film. Ansøgningsfristen lukker kl. 12 den 16. februar. Vi glæder os til at modtage din ansøgning.